det var en udfordring i Croque Madame. I skulle selv vælge, hvilken Croque Madame I ville lave, ud for de råvarer, vi havde lagt frem til jer. Og Natasha, hvad kan du fortælle os om din? Altså, jeg har valgt en surdejsbrød med et pocheret æg på og en lidt grillet tomat ved siden af. Natasha, det er en helt utrolig enkel Croque Madame, du har lavet. Jeg kan godt lide, at du har grillet flere elementer. Og jeg kan især godt lide den ost, du har valgt. Gruyère med den her syre, den har i osten, det hjælper din ret. Hvis jeg skulle mangle noget her, så er det måske lidt mere ost, lidt mere peber. Men ellers så synes jeg, du har smagt det godt til. Ja, det er svært, fordi jeg vil ikke have puttet for meget heller, så... Natasha, du går med surdejsbrødet. Jeg synes faktisk, det er et godt valg. Du får det grillet af, det bliver lidt sejere, det får lidt mere toastet smag. Jeg synes, det er et godt valg. Det synes jeg også, at det var. Derfor gik jeg med den. Jeg synes, dit æg er poseret flot. Tak. Dine tomater, det er med ikke, at de ligger over ved siden af, men der sker noget med en tomat, når den bliver varm. På den her måde, vi skal spise dem ved siden af. Jeg vil nok hellere have haft noget concassé, du lige har svinget på en pande og kommet på. Men ellers synes jeg, det er en dejlig Croque Madame. Tak. Tak for mig. Troels, hvad skal vi vide om din Croque Madame? Jamen, den har jeg lavet på briochebrød og med et pocheret æg. Troels, første gang du skal lave en Croque Madame, det synes jeg ikke, jeg kan smage. Okay, fedt. Det synes jeg er meget sådan, at han ikke kan smage det, så det må jeg bare tage med som en fjer i hatten, at han ikke kan smage det. Jeg elsker brioche. Nogle gange så bliver det bare lidt til den tørre side brioche, når det bliver stegt, og hvis det ikke bliver stegeskorpe her, så er der ikke så meget konsistens. Surdejsbrød, det giver noget konsistens. Jeg synes, dit æg er flot poseret. Jeg kan godt lide, at du lige tuner din med lidt sennep. Mm-hmm. Det giver noget syre, det giver lige lidt luft. Og så er der den der stakkels parmesan. Pas på med parmesan. Den kan smage af brændt ost. Du slipper omkring ved det. Summa summarum. Første gang. Det bliver ikke sidste gang, det håber jeg. Smager godt. Fedt. Tak. Troels er super flot taklet at gå i krig med både Croque Madame for første gang, men som jeg også kunne forstå, dit første pocherede æg. Altså man kan sige, når man kigger på det udefra, så står det bare helt skarpt. Virkelig flot. Sennepen er et lille genistreg. Ja, så bliver jeg rigtig stolt, rigtig glad, når han siger det, fordi Milke, han har styr på sit shit. Så når han giver mig den kompliment, at det er en genistreg, så bliver jeg rigtig, rigtig, rigtig glad. Tak for mad. Okay. Natasha og Troels. Den sidste, vi kan sende videre til de indledende runder. Vi står der og nærmest trøster hinanden, fordi det er så hårdt at stå der, og vi har samme følelser begge to. Jeg er her for at lære, og jeg er her for at udvikle mig. Og jeg har ikke lyst til, at det skal stoppe nu. Det er dig, Natasha. Wow. Men det er så svært at juble og hoppe, når jeg ved, hvordan Troels har det. Så jeg giver ham bare et stort kram. Det er fedt at være her. Det er fedt at lære noget. Det er fedt at lære noget nyt. Fedt at lære nye mennesker. Så det er da pisse ærgerligt. Troels, vi kommer til at savne dine kundskaber i køkkenet. Vi kommer især til at savne din ånd. Der er fighter, kampvilje og gå på mod. Nogle rigtig gode ingredienser til at komme langt i Masterchef. Jeg er sgu ikke helt glad for det. Det er sgu ikke. Det er sgu sjovt.
Når man tænker på, at det her det var din første Croque Madame, så kunne det have været spændende at se, hvordan det var gået, hvis det ikke lige havde været en med franske aner, du havde stået overfor. Ja. Tak for den her gang, Troels. Som jeg siger, jeg er en krammer, så du kan godt gøre jer klar. Ja, det var bare godt. Tak for det. Det var skønt at være med. Det er fedt at være med. Ja, men fornøjelse er der med, mand. Tak. Ikke? Det var fedt at være sammen med jer også. Det er simpelthen en fornøjelse, Troels. Vi ses. Tak for den gang. Troels, tak for kampen. Selv tak. Jeg er mega stolt af, at jeg er nået til den sidste dag i den her uge her. Men jeg har også godt mærke, at det har lige pludselig betydet rigtig meget at skulle være med i det her forløb her. Og det er ikke særlig fedt at skulle til at sige farvel, fordi jeg vil faktisk det her rigtig meget mere. Tillykke til jer tre. I har klaret jer igennem den indledende uge. Nu kan I få pulsen lidt ned. Træk vejret. Læs en masse kogebøger. Og så kom tilbage med fornyet styrke. Tak for den her gang. Vi ses. Vi ses. Tak for det. Hej. På mandag i Masterchef 2020. Men selvom vi har sagt Italien, så bliver det altså ikke nogen badeferie, det her. Det er både godt og skidt, vi skal lave italiensk. Og Papa Kok her, han glæder sig. Og det, I skal lave til os, det er selvfølgelig spaghetti med kødboller. Spaghetti og kødboller, det er ikke noget, jeg har lavet før, men jeg ved, hvordan man laver frikadeller. Jeg skal ikke engang huske, hvad jeg plejer at gøre. La Dolce Vita, eller hvad? Jeg har kæmpe forventninger til dig. Ja, det er jeg simpelthen så glad for at høre. En italiensk salami? Nej.